Je suis un super-héros er en bog på fransk fra vores Digilir-serie. Den er på niveau B, og det vil sige, at den passer til, når man har haft fransk i et halvt til et helt år. Scanner man QR-koden på den forreste side, så har man mulighed for at få bogens indhold læst højt på fransk, og det lyder sådan her. Je suis courageux. Je suis fort. Je suis musclé. Je suis puissant. Ja. Går man om sidst i bogen, så får man opremset de forskellige adjektiver og verber, man støder på undervejs. Desuden bliver der stillet spørgsmål til bogens indhold. På den allersidste side er der ligeledes en ordliste, hvor vi har oversat nogle af de ord, der er i løbet af bogen.